A couple of these, okay? Yes. Yeah. So you get a waffle, two eggs, and bacon or sausage for $25.99. It's pretty good. I'm up for that. All right. How do you like your eggs? It's a roux. Upside down. Okay. Do you like the whites all the way cooked and the yellow runny? Yeah. Or okay, that's over medium. Okay. And then do you like bacon or sausage? Bacon. Okay. How do you like your eggs? The same as you said, was over medium? Over medium, yeah. And then bacon or... Det er frikadeller. Det er frikadeller. Det skal jeg da fortælle til. Frikadellers. Næste gang, jeg kommer med det. Ja, men jeg filmer jo. Ja. Min frikadellers pølser. Vi skal lige smage dem, så vi kan lige se, om der er noget, der tester. Så smager, vi skal gå igen. Ja, vi skulle være med dig, du. Og stor shopping. Og stor shopping. Hvad blev det? Nej. Så det var ikke helt rigtig stor shopping. Nej, jeg så, du købte meget, så jeg tænkte, du har gjort det. Ja, det er nok det.